Rengøring af vinduerne på teltene, jamen der har vi noget helt specielt isoclean rengøringsmiddel, som vi bruger. Og det er sådan en bødt her, som man kan spraye på vinduerne. En mikrofiberklud til at tørre af med. Så bruger vi en klud, når vi skal putte vand på vinduerne, så vi griser dem. Og en skål med vand er også en god idé. Og det der gode ved den her isoclean vinduesrens, det er faktisk, at den ligger sådan henne på vinduet, så når du rengør det med det samme, eller med isoclean rengøring hver gang, eller Windows rengøring hver gang, jamen så ligger den henne, og så bliver det lettere og lettere at rengøre sådan fra gang til gang. Den måde, man gør det på, jamen udefra, kan man sige, der kan du bare tage vandslangen, og så lige gøre vinduerne våde. Det sker der ikke noget ved. Modsat, når vi rengør teltet her, så bruger vi ikke en børste, for det ridser vinduerne. Så derfor så tager vi simpelthen bare en klud i stedet for. Lige dypper i noget ganske almindeligt rent vand. Og så vasker vi simpelthen bare lige vinduerne en gang her med kluden. Indenfor er man jo ked af at få vandslangen med indenfor. Så der tager vi simpelthen bare kluden her. Og så går vi lige indenfor. Gør vi nøjagtigt det samme. Vasker lige vinduerne. Og det her det er helt ganske almindeligt rent vand, vi lige putter på her. Sådan her. Hvis man lige kigger på kluden her, så var de altså godt beskidte, de her vinduer her. Der sidder rigtig meget skidt her. Så. Ganske almindelig rent vand og en klud. Så har vi lige taget skidtet af. Og så tager vi vores isoclean, eller isoclean window hedder den jo. Og den sætter vi lige på spray her, og så sprayer vi simpelthen bare vinduet. Tager vi den mikrofiberklud, som følger med, når man køber de her vinduesrens her, og så tørrer vi simpelthen bare vinduet. Så. Og som sagt, så ligger det den her hinde på vinduet, som gør, at skidtet ikke rigtig sætter sig fast. Så gør vi lige det samme her indenfor. Sådan her. Og igen. Den her mikrofiberklud tager vi lige en gang her, og så tørrer vi simpelthen bare vinduet her. Sådan. Og så skal vinduet sådan set bare lige tørre lidt. Så vi tager lige en tur med her udenfor. Så. Og så kan man også se på mikrofiberkluden her, at vinduerne de var altså beskidte. Og når det så lige får lov til lige at stå og tørre lidt, jamen så har man simpelthen krystalklare vinduer, hvor der som sagt er sådan en beskyttende hinde, som gør, at skidtet ikke sådan rigtig sætter sig fast igen. Og nu her bare lige et par minutter senere, hvor vinduet altså lige har fået lov at tørre, så har jeg lige tørt det over en gang mere her, så man lige får det sidste rengøringsmiddel og vand, der lige sidder på teltene, har vi lige fået af. Sådan her. Så har vi sådan set rigtig fine klare vinduer igen, og så kan du prøve at se, hvis du tager vinduet her og filmer, hvor rent det er, kontra det her vindue, vi ikke har gjort noget ved, som er herovre ved siden af, kan du tydeligt se forskellen på de to vinduer. Så Isabella Windows Clean er suveræn til at rengøre dine fortelsvinduer med.